sprøjte hver 3. måned, som giver fedme og depressioner, som giver migræne og som øger risikoen for at få kræft. Det er der vel ingen, der vil. I hvert fald ikke, hvis man kender disse konsekvenser. Og det er sikkert derfor, at p-sprøjten ikke er sat udbredt. I hvert fald ikke herhjemme. P-sprøjten forhindrer kvinder i at blive gravide, men den er voldsom i bivirkninger. Alligevel viser det sig, at den yderst diskret bliver brugt til kvinder, som ikke har mulighed for at sige nej. Ikke bare i fjerne udlandet, men også i Danmark. En dansk jordemor opdager, at kvinder i Hongkongs flygtningelejre får indsprøjtninger med et ganske bestemt stof. Et stof, som ingen dansk læge ville drømme om at give sine danske patienter. Stoffet hedder Depo-Provera. Denne kvinde er uhelbredeligt syg. Hun fik 3 gange en indsprøjtning med et stof, der mistænkes for at fremkalde kræft. Stoffet hedder Depo-Provera. En dansk læge i Grønland mener, at grønlandske kvinder føder for mange børn. Derfor giver han dem et stof, der forhindrer graviditet. Stoffet hedder Depo-Provera. I 1988 kommer en dansk kvinde til Hongkong. Jette Johansen er jordemor og bliver ansat i en organisation, der hjælper både flygtninge fra Vietnam. Jette Johansen begynder sit arbejde i Hongkong 1. august. Det skal senere vise sig, at hendes ansættelse bliver kortvarig. På dette tidspunkt strømmer både flygtninge fra Vietnam til Hongkong. Flygtningene kommer i overfyldte både. De er på flugt fra det kommunistiske styre. Mange når aldrig frem. Deres både forliser eller bliver overfaldet af pirater. De, der når frem til Hongkong, bliver interneret i bevogtede flygtningelejre. I 1989 kommer der en periode op til 1000 nye flygtninge fra Vietnam hver dag. Lejrene bliver hurtigt overfyldte. I dag bor der mere end 50.000 flygtninge i 5 lejre nær storbyen Hongkong. Problemet er, at næsten ingen kan komme ud af lejrene igen. Vietnameserne har svært ved at opnå asyl. Det er en af disse lejre, Jette Johansen skal arbejde. Til hver lejr hører en sundhedsklinik, som skal forhindre sygdomme og epidemier i at bryde ud. Jette Johansens opgave er at tilse kvinderne og deres børn. De lever på et bræt, som er 1,5 gange 2 meter lang deromkring. På det bræt, der lever der 2 voksne og måske et barn. Hvis de har 2 børn, så vil de få 2 brætte. Og det er i 3 etager. Der sover de. Der har de deres familieliv. Der spiser de. Det er alt forhold der, hvor deres sociale liv foregår også det på det bræt. Om morgenen, middag og aften
spisetider, der går de ud og får deres mad og bringer tilbage til deres bræt og sidder igen. Jeg har hørt om, at gennemsnitstiden i løbet af et døgn for en familie at befinde sig for et menneske at være på det bræt er omkring 18 timer. Det er hans liv. Det er hendes liv, vi får på det bræt. Efter nogle måneder i lejren opdager Jette Johansen, at nogle af kvinderne får en indsprøjtning med et stof, som hverken hun eller kvinderne kender. Indsprøjtningerne bliver givet af personalet på sundhedsklinikken. Her kommer kvinderne med deres problemer, men ikke alle er trygge ved behandlingen. En dag henvender en af kvinderne sig til Jette Johansen. En kvinde kommer ind til mig, hun var grædende, og hun så forfærdelig ud. Virkelig tynd og udmarvet og grå og udstikkende øjne, og så bestemt ikke stor godt ud. Og hun fortalte mig, at hun havde hørt, at jeg havde spurgt om en kvinde, om hvorvidt de havde modtaget en injektion. Og hun fortalte mig, at hun havde modtaget en injektion for på det tidspunkt halvandet år før. Og hun vidste ikke helt præcis, hvad det var, men hun vidste en ting med sikkerhed. Det var, at efter den injektion, der begyndte hun at bløde, og hun blødte uafbrudt for op til det tidspunkt halvandet år, uden stop. Det viser sig, at sprøjterne bliver givet som led i det, myndighederne i Hongkong kalder familieplanlægning. Myndighederne vil forhindre, at antallet af flygtninge vokser. The birth rate in our camps is enormous. We had almost 3,000 births in the camps last year. That's 3,000 babies out of a population of 50,000. Just as an indication of how big that problem is. That's 5 times the birth rate for people in Hong Kong. And strangely, it's over twice the birth rate for Vietnam itself. So we do face a real problem in that matter. Myndighederne løser problemet ved hjælp af indsprøjtningerne. Stoffet skal forhindre, at kvinderne bliver gravide. Præparatet i flasken hedder Depo-Provera. Den slags flydende p-pille, derfor kaldes præparatet for p-sprøjten. P-sprøjten med Depo-Provera er et præventionsmiddel. Det sprøjtes ind og lægger sig som et depot i kvindens krop. Virkningen er i princippet ligesom ved p-piller, men er langt kraftigere. En indsprøjtning virker i 3 måneder. Depo-Provera fremstilles af den internationale amerikanske medicinalkoncern Upjohn. Upjohn ligger i byen Kalamazoo i staten Michigan. Upjohn udviklede produktet op gennem 50'erne, og i 1963 blev det første gang sendt på markedet. Upjohn knyttede fra starten store forventninger til præparatet. We were very pleased with Depo-Provera as a product and believe it affords women a very safe, efficacious means of contraception. What is the income of the sale of Depo-Provera worldwide? That's data we don't normally provide on a drug-by-drug basis for any of our products. It's confidential? Yes. Lanceringen giver Upjohn problemer. Depo-Provera godkendes kun i en forsøgsperiode.
og efter kort tid indløber der rapporter om voldsomme bivirkninger. Et af ofrene er Monica Shannon fra Selma i Californien. Hun fik Depo-Provera af en praktiserende læge. I dag føler hun sig skamfuld over, at hun ikke var mere kritisk over for sin læge. How do you feel now about the fact that you didn't ask the questions about this drug? Stupid, ignorant, enraged, appalled, hurt. The feelings I just can't explain, are just those words. I'm appalled and enraged. I almost feel as if they raped me or they stripped me of my dignity and my pride and Why do you think you didn't ask any more questions about this new drug? I trusted him. Literally trusted him, even for the fact that, the second shot and the third shot, I trusted him. Monica Shannon får 3 indsprøjtninger med Depo-Provera, fordelt over en periode på 9 måneder. Hun er ikke klar over, at stoffet ikke er endeligt godkendt, men kun bruges på forsøgsbasis. Og efter forsøgsperioden siger de amerikanske sundhedsmyndigheder nej til Upjohns produkt. Depo-Provera kan ikke godkendes som præventionsmiddel. Myndighederne er bange for bivirkningerne. Upjohns ledelse forsøger i flere omgange at få ændret afgørelsen, men hver gang siger myndighederne nej. Myndighederne tager deres beslutning efter at have rådført sig med en række uvildige eksperter. En af dem er professor Judith Wise fra Pennsylvania Universitetet. The FDA required that a contraceptive be tested in 3 species of animals and 2 of them long term. That is the dog, I believe it's 5 years, and the monkey 10 years. And it was in fact these animals tests that halted the approval of Depo-Provera in 1978, because the dogs developed breast cancer and some of the monkeys developed uterine cancer. And that really was what brought the whole thing to a halt in 1978. En rapport fra eksperterne konkluderer, at Depo-Provera ikke bør godkendes. Myndighederne er enige. I 1984 må Upjohn endelig opgive hjemmemarkedet, da sundhedsmyndighederne for 3. gang afviser at godkende præparatet. Men det stopper ikke Upjohn. Det lykkes Upjohn at få Depo-Provera godkendt i en række lande. 2 millioner kvinder verden over får i dag Depo-Provera. Det drejer sig hovedsageligt om kvinder i ulandene. Og et af de steder, hvor stoffet kan bruges i større målestok, er altså her i Hongkongs flygtningelejre. Well, I think this is a very good effective method, and also particularly if a woman has been thoroughly counseled. That means that she has been informed about the side effects and also the problems and the nuisance. She can take it. Then I'm sure that nobody can say that this is a bad method for her. Det er den holdning, den danske jordmor Jette Johansen møder i lejrene i Hongkong. Efter få måneder begynder hun nu i hemmelighed at lave sin egen undersøgelse. Hvordan står det egentlig til med de kvinder, der får p-sprøjten?
når de har deres periode, deres menstruation, så går de op til klinikken, fordi der er ikke nogen shops, der er ikke nogen forretninger i lejret, de har ingen penge, så de er fuldstændig afhængige af, hvad regeringen giver dem af ting og sager som hygiejnebind. Så de går op for at få hygiejnebind, og hvad de siger, at de kan kun få hygiejnebind, hvis de nu tager en injektion. Og mange af kvinderne siger, ja, okay, det vil jeg så gøre, fordi de har ikke mod på at stille sig op mod autoriteterne. Nogle af pigerne havde sagt, nej, det ville de ikke. Det kan være en injektion, fordi der kunne de ikke se noget råd til. Så fik de at vide, at hvis ikke nu tager injektion, så er der ikke nogen hygiejnebind. Og derved var der de fleste af de kvinder, ville så sige, okay, giv mig en injektion, og jeg får en hygiejnebind. En lille gruppe af de kvinder, så sagde så, at det gør ikke noget, fordi jeg har brændt en toiletpapir i stedet for, hvor de så har sagt, at de har altså også et ID-kort, unges ID-kort gør altså ikke for mad. Så var der ikke noget at gøre. Så var vi nødt til at modtage injektioner. Jette Johansen er overbevist om, at der er noget galt. Hun beslutter at undersøge sagen nærmere og uddeler nu spørgeskemaer til kvinderne i lejren. Det viser sig, at hver tredje kvinde får p-sprøjten. Og ifølge Jette Johansen svarer alle kvinderne, at de har fået bivirkninger. Jeg var forrolig over, hvad jeg fandt. Ikke kun, at de var blevet tvunget til at modtage injektion, men også, at der var så mange forskellige sidevirkninger, og de her totalt negligerede sidevirkninger, familieplanlægningen, og hvad det nu ellers var, der i den injektion, her fuldstændig negligerede sidevirkninger. Uden for flygtningelejrene i den moderne storby Hongkong er det kun ganske få kvinder, der får p-sprøjten. The thing is, the injectables, they have some problems. They will lead to the irregular menstruation. So perhaps the Hong Kong people, they don't like to have this sort of nuisance. But as far as the both people is concerned, so after the counseling, because they all understand that this will be a problem in the menstruation, but somehow they will accept it. So that is the attitude and also the acceptance. Jeg synes, det er uansvarligt. Det er uansvarligt. Hvis folk beklager sig over bivirkninger, så er det fordi, de ikke kan leve med dem. Og så skulle de ikke være nødvendigt at fortsætte med det. Hvorfor tror man behandler det der mest om det? De har ikke helt den samme klasse som vestlige, som måske kinesere i det udviklede samfund som Hongkong. De mener, at de får for mange børn i lejrene. Jette Johansen mener, at de vietnamesiske kvinder, der får Depo-Provera, lever på grænsen af, hvad der er forsvarligt. Effekten af sprøjten er ikke kun, at den fremkalder bivirkninger, det er også, at næringstilstanden i lejren er ikke så god som ude på lejren. Så den enkelte kvinde har ikke råd til at miste for meget blod, så hvis hun bløder en måned eller to i en køre, så har hun mistet meget mere blod, end jeg ville have. Fordi jeg har en anden slags madsammensætning, end de har lavet. Der er ikke noget, der er overhovedet ingen jern i deres mad, så vidt jeg kunne se. Der er ikke noget med spinat eller musik eller noget som helst. Det hele er bare ris og en skive kød af slags, og så der er kogt kål. Det er stort set standard. Hvordan er de kvinders helbred? De overlever, de kører lige på grænsen. De kører lige på grænsen af, hvad der egentlig er til rådet. De får lige præcis nok til at ikke at tage alt for meget vægt. De taber alle sammen en lille smule vægt i forbindelse med, de kommer til lejren. Flere europæiske lande har godkendt Depo-Provera. Også den danske sundhedsstyrelse har godkendt præparatet. Men danske læger ordinerer det næsten aldrig som præventionsmiddel. Når det endelig sker, er det kun til kvinder, der ikke kan styre anden form for prævention, typisk åndssvage og sindslidende. Men et sted i det danske rige bruges Depo-Provera som almindelig prævention, uanset bivirkningerne.
Ammassalik i Østgrønland er der omkring 1000 indbyggere. Og tæller man de små bygder i distriktet med, kommer man op på knap 3000 mennesker. Her giver danske læger p-sprøjten til deres patienter. Denne praksis er ikke uden problemer. Grønlandske politikere har protesteret mod anvendelsen, og i folkemunde kaldes det Proprovera for hundemedicin. Præparatet bruges nemlig i vid udstrækning til slædehunde. Sidste år fik mere end 200 grønlandske kvinder p-sprøjten. Claus Fink er øverst ansvarlig for den lægelige behandling af befolkningen i Ammassalik. Han er en af de danske læger, der ordinerer det Proprovera til grønlandske kvinder. Vi ved, at der er kvinder i Grønland, som lever på en sådan måde, at det er svært for dem at huske at tage en pille, en almindelig p-pille hver dag. Hvad er det for en måde, de lever på? Ja, vi ved, at de ikke er vant til at gøre ting på en regelmæssig vis eller på samme tidspunkt hver dag. Det kan være, at de sover på forskellige tidspunkter. De har måske ikke på samme måde faste måltidstidspunkter. Vi ved, at mange voksne ikke nødvendigvis børster tænder hver dag og kan bruge det som en måde at huske p-pillen på. Hvis man tager i betragtning af, at man ikke udbyder det til sunde, normale kvinder i Danmark, så synes jeg, at det afspejler en holdning. Og den holdning, det er en formynderisk holdning, der afspejler en rester af en kolonial herrementalitet. At man ikke tror, at man har at gøre med selvstændige tænkende individer, når man møder grønlændere. Debo Michaelsen børster tænder hver dag, lever et normalt familieliv og har tidligere fået flere injektioner med p-sprøjten. Hvis man på forhånd har ønsket om at skræmme kvinden fra brug af p-sprøjte, såvel som stort set al anden medicin, som vi anvender til daglig, så kan man bare læse op af rækken af de mulige bivirkninger. Det vil sige, det vil I helst ikke. Det vil vi helst ikke gøre. Altså, vi har jo på forhånd fundet ud af, at der er en indikation, det vil sige et behov og en problemstilling, som gør det rimeligt eller bydende nødvendigt at anvende en form for antikonception. Og når vi når dertil, at vi har valgt det Proprovera, så er det fordi, vi har kunnet udelukke de andre eksisterende muligheder som endnu mindre egnede, kan man sige, eller mere risikofyldte. Men det lyder lidt omvendt, fordi normalt der hører man jo, at lægerne de skal forklare om de bivirkninger, der er ved et bestemt præparat, så det er tilfælde om til p-sprøjterne. Men det gør vi jo altså også i det, som jeg vil kalde et rimeligt omfang, som passer til vidensniveauet eller forståelsesniveauet hos den person, den kvinde, som vi gerne vil behandle. In any society, a drug with potential dangers is relegated to a certain small section of the society. I think that society better look at its value systems very carefully and whether in some way or not it is treating some of members of its population as third-class citizens and whether we are not in some way trying to practice eugenics.
før Monica Shannon får depo-proveret af sin læge i Kalifornien. Derefter begynder forandringerne med hendes krop. I started gaining weight, just a lot of weight, and the depression got worse. The migraines were more frequent. The fatigue was constantly, and the depression was just constantly. So if we leave irregular menses aside, probably the most current or the most prevalent side effects are weight gain or weight loss, and usually it's more of a weight gain in women, maybe 3 to 5 pounds over the course of 12 to 24 months. Monica Shannon har taget mere end 25 kilo på. Situationen påvirker hende voldsomt psykisk. I'm not the wife and mother that I wanted to be, and I'm not the wife and mother that my husband expected me to be, and I'm not the person that I was. What do you mean? My husband always says he wishes I could be the same person that I was when he met me, or even the same person that I was when I delivered our daughter, and I'm not. Upjohn har ikke opgivet at få depo-proveret godkendt i USA. Men virksomhedens problem er, at der nu er kommet nye undersøgelser frem om virkningerne af p-sprøjten. Undersøgelser lavet på mennesker. The questions that have arisen, in particular importance, are cancer, cervix and breast. And there have been 2 studies now implicating depo-provera increased incidence of breast cancer, one from Costa Rica and one from New Zealand. A woman may tell us that a particular event has occurred while she is taking the drug. That does not mean it was caused by the drug. If you get hit by a car crossing a street while you're on oral contraceptives, it's not necessarily a result of your contraceptive. I live cancer. What do you mean? I wake up every day and think breast cancer, ovarian cancer. They're the 2 that I think about a lot. I go to the gynecologist usually around every 3 months because of the depo-provera to ensure that I don't get cancer. Monica Shannons helbred bliver dårligere og dårligere. Til sidst kontakter hun en kvindelig læge. She called my husband and I in, and we went in for a consultation. And she told my husband and I, after I've already been in the hospital 3 times now where I've almost hemorrhaged to death. And she told my husband and I both that she had done everything and anything known to man to stop the bleeding. And because nothing had worked at this time, the only thing that she could suggest was that I have my uterus removed. Monica Shannon får fjernet livmoderen. I avisartikler læser hun om et præventionsmiddel, der gives som indsprøjtning til åndssvage kvinder. Og hun opdager, at det er det stof, hun selv har fået. I couldn't believe it. I had called the clinic to ask what the name of the drug was that he gave me, and it was depo-provera. And how did you feel? Appalled. Were you scared? Very. I'm scared to this day. Degraded. The newspaper articles talked about how they gave the drug to mentally retarded women, to poor women living in ghettos or projects, and appalled, degraded.
It's almost like feeling as if you've been raped of your dignity, of your pride. I felt as if I was stupid, that I was stupid, and I'm not a stupid woman. I have a lot of pride. I Angmarsalik har læge Claus Fink lagt sidste hånd på en ny sundhedsplan for området. Planen skal ikke stoppe brugen af Depo-Provera. Den skal tværtimod reducere antallet af børnefødsler i hele distriktet. Kvinderne skal ikke føde så mange børn, som de gør nu. Nej, for det vil medføre, at måske at hver kvinde får 8 børn, eller at hvert par reproducerer sig selv mere end 2 eller 3 gange. Og det findes der ikke nogen samfund, der har ressourcer til at opsluge en sådan befolkningsvækst. Har du nogensinde diskuteret brugen af p-sprøjten på Grønland med danske læger i Grønland? Ja, ved en privat sammenkomst mødte jeg engang en læge og spurgte ham, hvorfor at man egentlig brugte p-sprøjten på Grønland. Og hvortil han så svarede, at man selvfølgelig aldrig ville bruge det til sådan en intelligent pige som mig. Og der blev jeg så overrasket over hans svar, at jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle svare. Fordi at det han dermed lægger for dagen, det er, at okay, hvis jeg er en intelligent pige, og hvad er hans kriterier for intelligens baseret på, så betyder det så, at det han opfatter som uintelligent dermed vil være piger, som ikke kan formulere sig så godt på dansk, og ikke er så gode til at forstå informationer på dansk. Det er danskere, der leder det grønlandske sundhedsvæsen. De forsvarer de danske lægers brug af p-sprøjten overalt på Grønland. De erkender bivirkningerne, men fastholder, at Depo-Provera bliver givet i overensstemmelse med gældende regler. Jeg tror nok, det er den her formynderiske holdning, som vi talte om før. At man ligesom dømmer nogen til at være nogle hovedhoveder, der ikke kan finde ud af at forvalte det at bruge p-piller, og som heller ikke kan bruge spiral. Og så dømmer man dem ligesom til i gåseøjne til at bruge p-sprøjten. Kvinderne i Hongkongs flygtningelejre tager skade af behandlingen med Depo-Provera. Det er Jette Johansen nu overbevist om. Den ene kvinde efter den anden opsøger hende for at fortælle hende om bivirkningerne ved p-sprøjten. Men den danske jordmor er ikke sikker på, at myndighederne er interesseret i at gøre noget ved problemerne. Jeg havde fundet ud af, at stort set alle pigerne havde bivirkninger af sprøjten. Hvad gjorde du så? Der henvendte jeg mig til min chef for at fortælle ham, at der var ting her, som jeg ikke rigtig brød mig om. Ikke nok med, at de havde været tvunget til at modtage en injektion, som de ikke vidste, hvad var. Men også, at de havde ret alvorlige bivirkninger, og de var for urolige, alle kvinderne. Og hans svar var, at jeg skulle passe på med, hvad jeg foretog mig, fordi det var et meget sensibelt område, et meget politisk sensibelt område. Men Jette Johansen fortsætter arbejdet med sin undersøgelse, og hun beslutter at give en kopi af resultaterne til en journalist i Hongkong. Nu skal omverdenen vide, hvad der foregår i lejrene.
Da Jette Johansens chef opdager hendes kontakt til journalisten, bliver hun øjeblikkeligt afskediget. Hvad begrundelse fik du, hvor du blev fyret? Hovedbegrundelsen var, at jeg havde kontakt til en journalist, og jeg havde intentioner om at bringe det til offentligheden, hvad jeg havde fået ud af. I flygtningelejrene fortsætter myndighederne med brugen af Depo-Provera. Jette Johansens undersøgelse har ikke fået nogen betydning for kvinderne i lejrene. Did that survey lead to any changes? Not at all, because I think maybe it is unavoidable, because after picking up any one birth control method, of course there will be some sort of side effects. And of course, if they have any problems or if they have any medical complications, but I would suggest them to go back to see the doctor. Medicinalkoncernen Upjohn regner med, at salget af Depo-Provera vil stige i de kommende år, trods faren for bivirkninger. What tests does Upjohn have to prove that Depo-Provera is safe to use for contraceptive? We're basing that statement on the years and years and thousands of women that have been studied in clinical trials and the millions of women that have used the drug over the last 22 years. So that to use an indication that it is safe, that's what is used in so many places. I think that's the best indicator. All of the animal studies that you can do are imperfect predictors. The best evidence is its actual use experience in women. In those areas where it has been used, we see a loyal following, if you will, of Depo-Provera uses. I myself have traveled to many of these clinics and watched the response of the women receiving it. And for somebody who really wants a truly effective contraceptive, this affords them that. Det amerikanske firma Upjohn kan få penge ud af det. Det er en af de ting, der er ved medicinalindustrien. Det er ikke så meget om, hvad der ellers er, bivirkninger ellers er omkring stoffet. Det er mere om penge i kassen. Advarslerne om bivirkningerne har endnu ikke påvirket myndighederne i de lande, hvor Depo-Provera er godkendt. Heller ikke i Danmark. Vi som kvinder skulle ikke udsættes for den slags. Hvorfor bliver det? Hvorfor? Bliver det udsat for det? Hvorfor bliver jeg ikke udsat for det? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, en af grundene det er, at det er mænd, der udvikler den slags stoffer. Det er mænd, der tager beslutninger. Og så længe det ikke er manden, der skal udsættes for den slags bivirkninger, så er det okay. Handler det her om, at der sidder en masse mandlige læger, som af god grund ikke har prøvet p-sprøjten på deres egen krop, og som derfor så bagatelliserer bivirkningerne, og som så derfor også anbefaler den indimellem? Nej, det er en helt forkert opfattelse. Og den er jo også, altså den er urimelig alene derved, at en læge kan jo ikke nøjes med at ordinere medicin, som han selv har smagt på eller gennemprøvet. Det vil altså føre til fuldstændig urimelige forhold og ikke gavne nogen. Læger bliver, hvad enten de er mænd eller kvinder, nødt til at forholde sig til de videnskabelige kendsgerninger, som foreligger, og som også foreligger for de eksisterende svangerskabsforebyggende metoder, inklusive p-sprøjten.
så kan bidrage til, at det stof bliver taget af markedet, så har jeg vundet en personlig kamp i det mindste. Og fordi det stof er alt for let at misbruge i lande, tredje verdens lande og på andre måder politisk set, og det har alt for mange bivirkninger forbundet med det. Jeg mener ikke, det er overhovedet. Have you ever done anything to contact the company that manufactures this drug, the Upjohn company? Numerous times I contacted them. Who did you speak to then? Dr. Gordon Duncan. And what were the conversations like? In the beginning, I wanted to verify that this drug had all of these risks, and why did they seem to feel that it was a good drug, a drug that should be on the market. Then a couple months later, I contacted him again and said, well, now I'm hemorrhaging. I've almost died 3 times from hemorrhaging, you know, and explained to him that the doctors now have given me drugs to counteract the bleeding. Then I called him again and told him that my uterus was now removed, and that I would call him again when my ovaries were removed, and then I would also call him again when I lost my breasts, and later on my husband would call him when I was no longer here. Det amerikanske firma Upjohn forsøger nu at få Depo-Provera godkendt i Canada. Hvis det lykkes, så prøver man en gang til i USA. Måske kunne vi herhjemme overveje det rigtige i, at stoffet rutinemæssigt gives til åndssvage og til grønlændere. Faktoren er tilbage i april.